Når jeg har gået ture med Molly, så har jeg lavet nogle kunstige stop. Det vil sige, at jeg stopper op, og vi bliver stående stille. Molly holder kontakten til Molly, men vi står stille 1, 2, 3, 4 minutter. Tiden stiger. Nu mister hun allerede fokus. Molly, kom. Sit. Bliv kommer så på som kommando. Molly, bliv, og en hånd op foran hende. Det er det næste, vi skal have fat i. Det hænger lidt sammen med det at holde pauser. Molly, bliv. Dygtig. Molly skal blive siddende på kommandoen bliv. Jeg gør det på følgende måde, at jeg har lagt ind, når vi går tur, at vi laver en naturlig stop, hvor jeg giver en kommandoen bliv, og så efter nogle minutter, så går vi videre. Hun får som regel til en start en god bid, en størrelse på, så hun får lidt tid til at gå. Det er en ung hund, så koncentrationen bibeholdes ikke særlig længe. Men vi må se, hvordan det går. Det er vores første start på det, og jeg må vende hendes ryg til jer. Molly, kom. Molly, sit. Dygtig. Molly, bliv. Jeg går tilbage og holder snoren, så hun bliver siddende. Molly, bliv. Går tilbage til hende, belønner hende. Dygtig. Roser hende. Jeg går tilbage igen, mens hun sidder aktiv med sin godbid. Bliv. Og har hende i snoren ganske let. Molly, bliv. Flytter mig rundt. Gå hjem til hende. Dygtig. Ja, hvor godt. Dygtig pige. Og det gik jo fint, så vi prøver næste step. Når man kan få dem til at sidde der med 1-2 skridt, så langt ærmen i kan holde hende i snoren, så prøver vi det næste. Det er at slippe snoren. Molly, bliv. Slipper snoren. Går ud på den samme afstand, som vi havde før. Det er jo allerede et langt stykke. Bliv. Jeg fornemmer hendes usikkerhed. Bliv. Gå rundt om hende. Bliv. Og i princippet er det rigeligt for i dag. Dygtig Molly. Det er alt rigeligt for en sådan en ung hund. Men eftersom hun tager det så godt, så kan jeg ikke lade være med at udnytte dagens gode stemning. Så jeg trækker den ganske lidt. Ikke ret meget, men ganske lidt endnu. Fordi hun viser, at hun har forstået, hvad jeg vil hænge til. Molly, sit. Molly, bliv. Jeg bruger kommandoer, når hun tjenger. Jeg kan se, hun tjekker i jorden. Molly, tager kontakt til hende. Bliv. Dygtig. Og nu vil jeg ikke presse citronen mere, så jeg går tilbage til hende og roser hende. Molly, dygtig. Tag snoren over hende. Dygtig. Hun trænger. Hendes lette bid her, det er tryghed. At hun viser usikkerhed, og det tager mig ikke noget tit så. Bliv. Hun får lige lov til at smage lidt på mig. Bliv. Og jeg går fra hende uden at snor på. Molly, bliv. Dygtig. Kontakten mellem hund og mig er meget vigtig. Har man ikke kontakt med hund, så kan man heller ikke forvente, at hun skal blive siddende. Dygtig Molly. Ja, du er så dygtig. Ja, hvor godt. Ja, du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Held og lykke med. Hej. I har set, hvordan vi har gjort op i skoven. Det var første gang, vi præsenterede Molly for sit og blive øvelsen. Nu udvider vi øvelsen. Vi starter ligesom op i skoven, og så tager vi den derfra, og så ser vi, hvor langt vi kan gå i dag. Der er ikke noget, der er afgjort på forhånd, så vi tager det, som det kommer. Der er ingen forventninger, som så vanligt. Molly, kom.
vi er kommet hertil, kan vi faktisk starte med at begynde på vores apporteringsøvelse. Og der er en ro, hun bliver siddende, hun går pænt ved fod, hun går pænt i snor. Hun kommer på hjemmekale. De grundlæggende ting er på plads. Der er selvfølgelig noget med afstande og alle de der ting. Hvis det ikke fungerer, som det gjorde her, så er det fordi, jeg har øget afstanden og gjort det forkert. Så tag ind på det halve, hvad I plejer at gøre. Lad være med at gå for langt. Kommer I så langt, så hun springer for jer, når I laver en sådan blivøvelse. Så gå tilbage i trinnet. Men lad være med at tage et step tilbage. Gå ned til grunden, helt ned, hvor I startede. Så går meget hurtigere fremad. Det er det med bare at tro, at vi hopper 2 skridt tilbage, og så kører det. Lad være med det. Gå helt tilbage. Det tager kun den halve tid. Jo mindre slåskampe, jo hurtigere går det. Og gør det simpelt. Lad være med at blande for mange ting i det. Hold det simpelt. Hej.